I 1952 indleder man et forsøg, der skal belyse, hvordan mennesket omvandlede og omformede skoven ved hjælp af økse og ild. Og i samarbejde med Nationalmuseet lavede DGU et forsøg, hvor man fældede et skovareal. Noget af den ryddede skov, den brændte man af for at få gødning til jordbunden. Man prøvede også i det, man ryddede, og så kornsorterne i det, så man kunne sammenligne, hvordan groede kornet på den brændte bund, hvordan groede kornet på den ubrændte bund. Og så bagefter lod man kreaturer græsse på hele arealet, og så gik man ellers sit vej. Vendte ryggen til og lod så naturen tilbageerobre, lod skoven generobre sit tabte areal, midlertidigt tabte areal. Mennesket har været en aktiv, eller i hvert fald en medspillende faktor i skovudviklingen i det meste af Danmark. Bundestenen er, hvad der siger, hvad det handler om. Det er jo landbruget, der kommer til landet, og dermed en helt anden tilgang til landskabet. Ilden var utrolig effektiv til at styre landskab og forme skoven. Og i det hele taget har man med økse og ild påvirket og omvandlet og manipuleret landskabet totalt i Danmark i de efterfølgende mange år. Det man kan se, det er jo selvfølgelig faldt der jo frø fra pil og birk, alle træarterne. Fuglene klattede rønnebærfrugter ud over hele arealet. Men der er en tydelig forskel på, hvilke træarter, der slog an på den brændte bund, og hvilke træarter, der slog an på den ubrændte bund. Der, hvor vi havde brændt bund, der var der specielt 2 træarter, der såede sig. Den ene, det var sælgepil, den anden var bæverasp, og på den ubrændte bund er det især røn, sammen med birk plus andre træarter. Den dag i dag er der næsten på centimeter-agtig linje mellem den ubrændte og den brændte bund. Så selv i bælmørke vil man kunne famle sig vej til den brændte versus den ikke brændte bund. Forsøgene i 1952 har været med til at øge vores forståelse af, hvad det er for processer, der kan styre vegetationen, og været med til at give en forståelse af, at ilden påvirker i utrolig grad både jordbund og den efterfølgende skovsammensætning. Hvis ikke man lader ilden få råderum her og der i skovsystemerne, så får vi en fattigere natur, fordi ilden skaber variation og levesteder. Døde træer, brandpåvirkede træer er levesteder. Og vi kan lære meget om brug af ild i naturplejen. Altså man kan bruge ilden som redskab, også i skov, til at ændre sammensætningen. Det er klart, at den skov, vi står i lige nu her, i Draved Skovs svedjeforsøg, er stadigvæk præget af det forsøg med ild og økse, man gennemførte for 70 år siden. Og jeg er helt sikker på, at komme igen om 100 år, så vil der stadigvæk være spor at se i vegetationen af den påvirkning, man udøvede i begyndelsen af 1950'erne.